Velkommen til her hos M&A Auto. Vi har lige fået den her mega fede GS Moon Street Bull ind. Stor alufælge med stor offroad dæk bag, så du både kører strand, sand, mudder og sne. Ligger en 60-cylinder benzinmotor i. Yder kun 20 heste, men vejer ikke ret meget, så der er stadig go i den. Det kan jeg også se i videoen her. Og den må køre helt som normal personbil, på landevej og så videre. Indregistreret som personbil og koster 330 i vægtafgift halvårligt, og ikke ret meget i forsikring, da den kun har 20 heste. Rigtig sjovt legetøj. Gennem både sommer og vinter. Til strand, sommerhus, snevejr, ja, you name it. Den er fed. Jeg skal ikke styre den på rettet. Det siger du bare, hvor jeg kan køre.